Hej YouTube. Jeg kan ikke filme ret lang tid, har jeg lige fundet ud af. Fordi jeg glemte at bekræfte mit nummer, så det får vi over. Men det får jeg fikset på et tidspunkt. Det håber jeg, at jeg får fikset det hurtigst muligt. Men ja, det var bare det, jeg vil sige, at det bliver fikset hurtigst muligt. Det bliver fikset hurtigst muligt, vil jeg bare sige. Men ja. Ja. Gå væk. Ja, kom nu, hallo. Og så er vi mig og Mike fra 12 og Dorten Nielsen 15. Sig farvel. Fordi at vi, ja, altså jeg kan ikke op til ret lang tid, så ses. Hej. Hey, Christian. Gay. Hvad skulle du spille? Nej. Der er meget over i vores skoleliste. Når jeg er med, så valgte jeg så valgte Godt det der.